Når du handler de store træer, klumpplanter, som den her, og der er trådklump omkring, så selve trådnettet, det er din garanti for, at klumpen bliver holdt sammen, altså jorden bliver holdt fast omkring roden. Og også din garanti for, at træet det gror videre og vokser videre, når du planter det. Og det allervigtigste med den her, det er at få strammet trådklumpnettet, inden du flytter rundt på planten. Og man gør det ved at tage her en stjerneskruetrækker, stikker den ind i det der hul, der er, ved, hvor den har været strammet før, og så drejer man simpelthen rundt, indtil man kan se, at nu er det godt stramt. Og så kan man flytte rundt på planten. Når du planter den store trådklumpplante, så er det lidt godt at få lavet den rigtig dybde i plantehullet, inden du sætter planten derned, fordi du får den ikke op igen. Så sæt den oven på jorden ved siden af hullet. Mål, hvor rodhalsen er lidt under den der dybde. Og så lige et eller andet til at måle højden på jordniveau her og ned i hullet. Og så kan man se her, så passer det. Så det her lidt tunge træ, det kan jeg ikke løfte. Så jeg er nødt til lige at bruge sådan, kalder det en slæde, min skovl. Stikker lige under klumpen, vipper træet henover. Og så kan jeg lige trække det stille og roligt ned i hullet. Sådan her. Og det sidste stykke, der bruger jeg lige en spade til at vippe træet stille og roligt på plads ned i hullet. Og så plejer jeg altid at stikke kanterne sådan lidt skrå af ved at få dækket bunden af hullet. Så får man løsnet endnu længere ud, sådan at jorden er god løs til rødderne fra det nyplantede træ. Og når man så er kommet hertil, så er det altså vigtigt at få trådt rigtig godt til, sådan at jorden bliver fast ned under klumpen. Og når nu klumpen er sat ned i, og jorden er dækket til halvt op på klumpen, hvis trådnet og det her jutenet, det er for tæt på rodhalsen, så skal det altså løsnes lige her inde omkring, men først nu, og man skal bare løsne det. Det skal blive siddende rundt om klumpen. Danmarks største udvalg. Topkarakter på Trustpilot. Plantetorvet.dk. Danmarks største online havecenter.